Hej alle sammen. Hej alle sammen. Kæft en fed intro. Okay. Det var faktisk sådan lidt. I dag, der sidder vi jo simpelthen her. Og i dag, der skal vi lave Jeg har aldrig med drikspillet. Kæft, det er fedt. Så vi går bare første spørgsmål nu. Okay. Så første spørgsmål, det er, om jeg nogensinde har kysset en i byen. Vent, jeg skal lige hente noget drik. Noget klamt. Okay, jeg er tilbage lige om lidt. Okay, så jeg er tilbage. 2 sekunder, jeg sætter lige kameraet her. Så jeg har simpelthen 3 store og et lille her. Det første spørgsmål var, om jeg nogensinde har kysset en ude i byen. Og det har jeg altså ikke. Det vil sige noget, jeg har, så skal jeg drikke bare så ikke. Men næste spørgsmål. Og så næste spørgsmål, om jeg nogensinde har været på Mikkel. Det har jeg. Jeg tror, jeg drikker et halvt glas, på grund af så er der til flere spørgsmål. Og det er rimelig stærkt, det er nemlig sådan noget saftevand. Jeg kunne ikke lige finde noget breezer eller noget derude. Ej, hvor er det stærkt. Jeg skal tage lidt mere. Næste spørgsmål. Så bliver jeg simpelthen spurgt om noget rigtig klamt. Om jeg nogensinde har spist en bussemand. Og det har jeg aldrig nogensinde gjort. Det er så lækkert. Men bare næste spørgsmål. Og så bliver jeg simpelthen spurgt, om jeg nogensinde har set stjerneskud. Og det har jeg, så nu skal jeg drikke hele glas. Det begynder at krasse ned i halsen. Ej, 2 sekunder, jeg tager lige noget at smide på. What the fuck is going on? Så jeg fandme på. Jeg prøver ligesom at drikke det, ikke? Jeg er tilbage lige om lidt, hvor jeg drikker resten. Så jeg har lige lavet lidt om på spillet. Hver gang jeg gætter rigtigt, må jeg tage en tår vand. På grund af det er fandme stærkt. Men jeg skulle drikke det her. Jeg har 2 rigtige interviewer, så jeg gerne tage 2 slurk. Ej, shit, jeg var tæt på at vælte glasset, mand. Jeg siger, det er træt med. Det var min bolleflip-ting. Jeg drikker videre i næste episode, der kommer et par episoder, men jeg drikker altså ved næste episode, så vi ses alle sammen i næste episode. Hej.